Ja, og velkommen til andet afsnit af Børnemagten. Jeg vil bare lige fortælle til alle jer, der ikke så det første afsnit, at vi får en masse lytter igennem, og vores lille søde maskot, det er Dolf. Og mit navn, det er Hanne. Jeg er jeres midlertidige vært, indtil vores rigtige vært kommer hjem fra sin ferie. Nå, vi skal have en masse sjove lytter igennem her i dag, og kunne vi ikke få noget slik? Nå. Vi har den første lytter igennem. Ja, det er Børnemagten. God eftermiddag. Hallo, det er Tintin. Hej, Tintin. Goddag. Hvordan skal du? Går fint. Har du nogle spørgsmål? Ja. Så for eksempel. Har I en fanklub? Ja, det har vi faktisk. Så nu stiller jeg dig lige om til vores fanklub. Formanden. Hans. Værsgo, Hans. Ja, jeg hedder Hans. Jeg er formand for klubben. Du ønsker at blive medlem her, eller hvad? Ja. Har de nogen uddannelse? Ja, jeg er detektiv. Glimrende. Hvis du går ind på vores hjemmeside, og bare skriver dit navn ind og alt det der. Ja, pis. Så er jeres hjemmeside. www.magten.otherweb.dk. Okay. Så bare med dig, og så kan du gå ind og melde dig til det. Hej, Tintin. Og nu hører vi jo alle sammen, hvordan man kan blive medlem af vores klub på vores hjemmeside. Og vil det slik af? Ja, kommer. Vi må hellere få en ny lytter igennem. Og det skulle gerne være duksedrengen, Danny. Velkommen. Hej. Goddag. Hvordan har du det? Jeg har det fint. Har I noget slik? Ja, det har vi, men det er rart, hvis du ikke får noget slik herfra. Køb det selv. Mit slik også. Okay. Hej. Ha' det godt, duksedrengen, Danny. Mit slik. Nå. Vi må alle få det musik på. Ja, og så er vi tilbage. Jeg vil ved med, at vi snart også får sms'er fra folk, der vil skrive ind og stille spørgsmål. Det kan man jo også. Nå. Men så skal vi nok have en lytter igennem også. Kom her. Ja, hallo? Hallo? Ja, hvad nu hedder? Fuck nu det. Har du nogle spørgsmål? Kan du godt det? Ja, jeg er faktisk meget hot. Og hvor er det? Ulla. Ja, udover Er du jomfru? Og vi siger tak for denne gang. I får ikke herude. I får ikke penge for at grine. Ja, og vi har en børne-sms. Fuck off. Kør den. Du også. Kører vi? Og vi har et spørgsmål, der siger, hvad er jeres hjemmeside? Og det har vi sagt med, at sige igen. www.magten.otherweb.dk. Og det er vores hjemmeside. Håber du kan bruge det. Ja, og nu skal vi have vores specielle gæst igennem. I studiet. Og det er vores lille terrorven. Kom. Bare kom og sæt dig. Vi bliver nødt til lige at konfiskere den af, til du er færdig. Ej, hvad er det klasse? Hvad er det for noget? Så kom og tage den med. Eller hvad? Skal vi slik? Hvad synes du slik? Du er lidt ung. Prøv at tage gå en pistol, synes jeg. Der er også en våben til noget. Okay. Og det bare. Skal I den der sygdom der også? Jo, okay. Nå, Er der nogle spørgsmål til Børnemagten? Har I nogensinde overtaget en børn?
Altså, det hedder jo trods alt børnemagten, fyrer nu for helvede. Ja. Pas nu på med den pistol der. Ja. Den skal nok ikke blive pinligt. For det kan jeg gå for selvmord, så jeg skal lære det. Nå, nej, i børnemagten, det er ligesom, hvor børn, de har magten over de voksne i det her show. Det betyder, at børn, det er os, det er børnene, der bestemmer. Ja, hvad som dig? Hvad? Ja, jeg ved det godt. Okay. Nå, nej, men børn, de bestemmer i det her show. Der er ikke de voksne. De voksne, de kan bare fuck over. Ja. Jeg skulle bare helt ud af landevejen med. Nå. Vi må hellere vel? Haha. Silhouette er også af hverken i morgen. Så kvart over 3. Der er våben! Det skal være, hey, der er våben her. Ej, hunden der. Slet ikke. Hvad vil jeg sige? Kameler! Nå, ja. Fuck de to. Nå. Men altså, vi må hellere få en lytter igennem. Ja, hallo? Ja, det er nu så. Hvad nu så? Altså, Hvad så? er det her et godt program? Ja, meget. Kan man melde sig til hundeudstillingen her? Nej. Det er ikke hundeudstillingen private linje. Nej! Det er børnemagten! Hundeudstillingen, det er simpelthen 86, 52, 04, 93. Okay? Kan jeg melde mig det her? Det var ikke hundeudstillingen. Kan jeg melde mig det her? Nå. Nu kommer. Ja, vi er snart færdige, men det kan være, at vi kan få en sms til. Den var på lyd, hvis jeg har fået en sms. Spørgsmålet er, kan man få... Nå, desværre, den sms har vi i næste afsnit af Børnemagten.